Rune Jacobsen Design er et dansk interiørdesignbrand, der siden 2016 har designet og fremstillet eksklusive, håndlavede produkter til dit hjem. Vi tilbyder også et stort udvalg af smukke salt, peber og kaffekværne fra græske producent Alexander Mills, såvel som eksklusive tekstiler fra Tessitura Toscana, som hver tager dig med på en rejse gennem oplevelser, farver og den skønneste italienske æstetik. Hos Rune Jacobsen Design holder vi det traditionelle håndværk i live og følger nøje vores motto, Crafted, Not Produced.